Mens templet, venner, det virkelige tempel er os. I vores struktur er der sjælen, en del af den åndelige verden, og der er os som personlighed. Da der er livets kilde, og der er os, dem, der kan opnå det, i en struktur, er dette netop templet, fordi livet, det evige liv, kan opstå i det. Der findes ingen andre templer. Desværre har vi glemt, at Jesus Kristus talte om dette, ligesom profeten og andre profeter. Igor Mikhailovich, som bekræftelse på dine ord er der en hadith, hvor i profeten Mohammed siger, at et hvert sted, hvor Allah tilbedes, er en måske, har du ikke hørt, at profeten, Allahs fred og velsignelser være med ham, sagde, at hele jorden blev skabt som ren og pæn, og som et sted for tilbedelse, eller en moské? Ja. Hvor du er med dit tempel, der er en måske. Overalt. I kristendommen er det også sådan, Igor Mikhailovich, for hvor to eller tre er samlet i mit navn, er jeg der midt i blandt dem. Jeg er der. På samme måde samledes de tidlige kristne og netop katarerne. Det vil sige, at der ikke var nogen tempelfaciliteter lige med det samme. Folk samledes i katakomberne. Ja. Igen, baseret på det, som både profeten siger, at hele jorden er en moske, og Jesus Kristus sagde, hvor I en er, er jeg der midt i blandt jer. Ren viden, netop den rene viden, er beslægtet med vand, og i dette vand opstår livet. Dette er virkelig det sande tempel, det tempel, der er bygget på viden. Men når de ændrer denne viden og forsøger at proppe deres sten ind og bygge deres tempel af dem, så, undskyld mig, kan det ikke bygges på vand, stenen synger. Hvad gjorde de derfor? De dækkede det med sand. De dækkede den sande viden med sand, med sand fra deres fantasier, forhåbninger og ønsker. Sandheden blev forvringet af dette sand fra egoister og stoltheder, og allerede på dette sand byggede de deres tunge stentempler. Men jo mere sand der var, og jo tungere templerne var, jo mindre var der vand under dem, den sande viden. Desværre, men det er sandt.